Hvis du vil bruge Shanghai 1927-projektet i din undervisning, skal du selvfølgelig have et overblik over, hvad materialet består af. Det primære element i hele projektet er en tegneserie, en digital tegneserie, der hedder Pin fra Shanghai, som både findes i browseren og på iPad. Der er både indlagt film, du kan læse taleboblerne op. Ladies, jeg må pudre næsen. Der er små kildefotos, du kan kalde frem i baggrunden, og i det hele taget er der skrevet en god, dramatisk historie, som henvender sig direkte til folkeskolens udskolingsklasser. Dernæst er der Shanghai Modern. Det er et fiktivt, digitalt hugeblad, website websitebaseret. Her er indholdet i tegneserien udvidet. Du kan læse om begivenheder, historiske begivenheder i en i en popjournalistisk ugebladsform med en skarp 1927-vinkling. Inden i Shanghai Modern finder du også Shanghai Lexikon, som er et lag for sig. Her kan du forholde den øh, lidt skæve ugebladsvinkling og selve tegneseriens dramatiske fortælling til den faktiske historie, altså leksikale, kildebaserede artikler, og det kan dine elever også. Helt centralt står dog øh, læringssiden Shanghai Læring. Her har vi øh, opbrudt materialet øh, i opgavevejledninger, lærervejledninger, klare anvisninger af faglige mål for udskolingsklasserne. Og det kan bruges i både dansk, engelsk og historie. desuden øhm, vil der faktisk komme en øh, upload-funktion, hvor lærere kan dele deres eget undervisningsmateriale, øh, den dag de selv måtte udvikle materialet til Genre 1927-projektet. Det hele er PDF-baseret, du kan let dele det med dine elever. Du kan let læse det på din computer. Du kan let printe det ud. Du kan let sende det en mail til en kollega. I det hele taget har vi holdt den tekniske barriere på et niveau, hvor alle, der har prøvet at åbne et mailprogram eller noget tekstbehandling, faktisk også kan bruge Shanghai-læring, selvom det er et digitalt læremiddel. Så værsgo at gå i gang.